God eftermiddag og velkommen til. Mit navn det er Peter Hækkermann, og jeg er formand for Unge Aktionærer. Og jeg har fået den glæde af at præsentere Jakob Kejse fra Ivisys, som lige her for nylig er gået på First North i Stockholm. Og Jakob vil fortælle lidt om Ivisys og lidt om, hvad det er, de går og laver i forhold til noget, blandt andet kvalitetskontrol i en branche, som der er virkelig meget fokus på, hvordan er kvalitet det driver ud til forbrugerne i sidste ende. Men jeg vil bare overlade ord til Jakob. Men inden da, der vil jeg lige fortælle, at der kommer til at være 20 minutters præsentation, og så vil der være en 5-10 minutters mulighed for spørgsmål efterfølgende. Og det fungerer på den måde, at jeg kommer rundt med mikrofonen, så vi får alle spørgsmål med, og alle kan høre. For seancen bliver optaget og bliver lagt op online på Dansk Aktionærforenings hjemmeside efterfølgende også. Men ja. Tak skal du have, Peter. Jeg hedder som sagt Jakob Kejse, og Ivisys er et af de små selskaber, som findes på Nasdaq i Stockholm. Vi kom på børsen i 2015, og sidst jeg var og præsentere i Aarhus, det var faktisk i sammenhæng med det. Der var vi oppe på Latour, oppe på Grenovej, og alle folk sagde til mig, men det kan man ikke. Man kan ikke børsintroducere en virksomhed, som ikke har nogen omsætning. Det kunne vi godt. Og det handler om, at virksomheder har jo en udviklingsfase, og nogle opstarter koster jo penge. Og der er vi jo en af dem, hvor det koster penge at nå til startlinjen, så at sige. Og det har vi så fået investeret. Og nu står vi lige ved startlinjen, og så synes vi, det er på sin plads at komme ud og fortælle jer lidt omkring, hvor vi er, og hvad det er, vi kan. Og jeg kan se, at der er nogen, der er her i dag, som jeg har set før, men der er også mange nye ansigter, så jeg håber, I vil forstå, hvad det er, Ivisys er for en størrelse, og hvad det er for et firma. Og hvis der er nogle spørgsmål, som Peter sagde, så skal I være meget velkomne til at stille dem bagefter. Kvalitetskontrol. I disse tider, hvor man næsten ikke kan åbne en avis, uden at der står om automation, og der står om, at vi skal have kloge fabrikker og industri 4.0 og alle de her ting. Altså digitalisering, og man skal bruge al den teknologi, der nu findes til råde for at lave bedre produkter i industrien og bruge færre mennesker i produktionerne. Det er lige der, i det smørhul, hvis man synes, det er en god ting, der ligger vi. Fordi når man fjerner det manuelle arbejde ude i industrien, og erstatter det med robotter eller med andre automatiserede processer, så fjerner man også det menneske, som normalt lavede det, vi tidligere kendte som proceskontrol. Noget, som blev indført i sammenhæng med ISO-certificeringen for 20 år siden, at man gik ind og kontrollerede alting i processen. Så i dag, så har man så en fuldautomatisk fabrik, og så i sidste ende, fordi at selvom man fuldt automatiserer fabrikkerne, så bliver de ikke fejlfri af den grund. Det er der mange, der tror. Men en robot kan også gribe forkert, introducere en proces forkert og skade emnet. Og der kan ske mange ting på vejen. Så i sidste ende står der utrolig mange mennesker stadigvæk i dag manuelt og kontrollerer produkterne. For at de skal have overholdt de tolerancer, at de ikke skal have skader, at alle komponenter skal være til stede, etc. Og det er selvfølgelig omkostningsfuldt, og det er det, som skaber den anden del af investeringsbeslutningen for vores kunder, nemlig at de kan spare penge på at bruge vores systemer. De får noget, der er bedre end det menneskelige øje, og de får det til en pris, hvor det bliver en hurtig afbetaling på investeringen. Vi har opdelt vores software i 3 dele, eller der findes flere dele, men sådan bestandsdelene er, at vi kigger på overflader, og der kan vi også vurdere overfladerne fejlene. Det vil sige, hvis nu en kunde siger, at vi kan acceptere fejl, der er mindre end 1 millimeter, så kan vi gå ind og sige, at den er 0,974 millimeter, så den er okay. Mens den her, den er 1,23 millimeter, den er ikke okay. Det kan man ikke gøre med øjet. Og det er så en af de her forbedringer, der ligger i at automatisere med Vision. Så har vi måling, som jo
altså alle, der har arbejdet ude i industrien og har arbejdet med måling, ser jo folk, som springer rundt med skydelærer og klokker, som man måler ned på nogle meget, meget fine tolerancer. Det kan være på 100 eller 10 millimeter. Og alt sådan tager en frygtelig masse tid. Det kan man i dag gøre ved hjælp af kameraer, fordi vi har kameraer, der går op til 42 megapixel, og de kan så bruges, de her pixler kan man så bruge som lineal i forhold til at måle ting og sager. Den tredje store område er verifikation. Det vil sige, at hvis man har en produkt med mange komponenter i, så kan man kontrollere, at de alle sammen er der. Fordi det er sådan, at når man monterer manuelt ude i industrien, så kan man misse komponenter. Det er meget naturligt, at man ikke over en hel arbejdsdag kan gøre alting rigtigt som menneske. Det kan ikke engang en robot, fordi de engang imellem, som sagt, måske ikke får fat i noget. De her områder er der, hvor vi fokuserer på, og det vi bringer til markedet, som er nyt i forhold til, hvad man tidligere havde, fordi Vision har fundet siden 1980'erne, men det er så successivt blevet bedre og bedre. Vi har udviklet en algoritme, som kan processere billeder utrolig hurtigt og utrolig robust. Det vil sige, at resultatet af vores analyse er meget troværdig og kan gentages i uendelighed. Det giver os, man kan sige, den hastighed, vi var oppe i, eller er oppe i rent teoretisk, det er, at vi kan følge noget, der flytter sig med Mach 4 i hastighed, kan vi følge i realtid. Så da vi startede i 2010-2011, så de første, vi snakkede med, det var sådan set forsvarsindustrien, for vi ville gerne hjælpe dem med at lave missilforsvar og den slags. Vi havde ikke de økonomiske kræfter til at kunne nå frem til den startlinje, der hed militært, fordi at det kostede mange penge. Det ville koste mange penge at lave en militær prototype af vores software integreret i noget hardware. Så derfor så gik vi til industrien, hvor vi fandt ud af, at der fandtes et behov for vores produkter, og at vi kunne fylde nogle områder, som i dag ikke kunne løses af Vision. Og det handler om, at vi kan arbejde med meget højopløselige kameraer. Det vil sige, at vi for eksempel har de her 42 megapixel. Det kan vi processere, den mængde information kan vi processere og stadigvæk holde procestakten, der ligger ude i industrien. Det er en landvinding. Kompleksitet, og man kan sige, at vi i kraft af, at vi kan håndtere så meget materiale, billedmateriale så hurtigt, så kan vi også gå ind og kigge på vældig mange forskellige ting i et billede. Det vil sige, hvis vi kigger på et emne, et produkt, så kan vi både måle på det, måske 10 forskellige punkter, og vi kan samtidig lave en kvalitetskontrol på overfladen på 6 forskellige steder, samtidig med, at vi tjekker, at alle 50 komponenter er til stede i en og samme billede. Det vil med andre visionsystemer kræve et stort antal forskellige sensorer og kameraer. Det, som også er meget vigtigt, det er jo, at vi ser jo, at tidligere så kunne man have industriproduktion, hvor man kørte meget, meget lange serier. Og det er så successivt blevet mindre og mindre i sammenhæng med det her med lean, og i sammenhæng med, at vi ikke vil have noget på lager, og man producerer kun lige til ordre, når folk vil have leveret hver uge, og etc., så er man nødt til at kunne have noget, der er meget fleksibelt, og kunne stille om meget hurtigt. Og historisk set har Vision været meget fastsat, fordi det kræver nogle meget gode forudsætninger at kunne bruge det. Vi kan alle sammen forestille os billedet af bryggeriet, hvor flaskerne kører forbi, og så er der en dame med et spejl bagved og kiggede på, om flasken var ren. Der sidder i dag sensorer og visionsystemer, men det er meget, meget store, meget komplekse systemer, der kan måske koste 5-10 millioner kroner. Men det gør ikke noget, fordi de skal køre den samme produkt. Millioner af dem. Men hvis der lige pludselig fandt på, at man ville hælde øl på en syltetøjskrukke, så kunne man ikke køre det igennem den, så man ikke kunne få den kontrol. Men det er det, som man efterspørger ude i industrien normalt, at man med et og samme system ville kunne kontrollere vældig mange forskellige emner. Og der har vi jo også noget at bidrage med, som ikke findes i dag. Jeg har taget en lille bitte film med, for I skal se, hvordan det kan se ud ude i virkeligheden.
Og det her er oppe i Småland. Der producerer de noget så normalt som bolde og skruer, som bliver brugt i bilindustrien, enten i airbags, eller hvad det nu kan være. Der er altså 0 tolerance på fejl. 0. Der er noget med, at de har 50 ppm, men det er altså 50 stykker per million, de må levere fejl. Så det er det samme som 0. For det kan du ikke nå. Hvis du skal levere 5.000 styk, så er det 0. Så der har de så fået hjælp af os til at kontrollere hver eneste skrue. Og vi kontrollerer altså hver eneste skrue, og det gør vi 1 i sekundet. 1,5 sekund per skrue eller bold. Og det vil jo, kan I forestille jer, at man skulle gøre det manuelt. Det gjorde de før. Sidde og kigge på en bold i uendelighed. Hver eneste dag. Selvom man er meget ansvarsbevidst og sådan noget, så bliver man alligevel til sidst træt i hovedet, ikke? Og misser selvfølgelig ting. Så nu tror jeg, I forstår, hvad det er, vi laver. Så er vi, for vi skal tale lidt om det marked, vi er i, så er vi i det, der hedder machine vision. Computer vision, og det er altså noget, der vokser eksplosivt. Det, der vokser værst, det er sådan noget inden for consumer, og det kan være bare Pokémon Go, eller altså augmented reality. Alt som, hvor man processerer billeder, og hvor man skaber billeder, hvor billedmateriale bliver en del af produktet. En anden ting, her har vi det, der hedder automotive. Det er for eksempel sådan noget med selvkørende biler, og biler, der selv kan sørge for ikke at køre ind i ting og sager. Vi findes oppe i den tredje øverste gruppe, og vi er den gruppe, der vokser næstmest efter consumer. Og det er simpelthen et resultat af den her automatisering ude i industrien. At det her, det er kommet for at blive, og det skal vi bare have mere af. Og i takt med, at vi bliver dygtigere til at levere produkter, som passer til det, kunderne vil have, og der bliver en acceptans hos kunderne af, at man kan altså godt lægge tilliden til, at vision-systemer kan løse det, som mennesker kunne før. For det er meget sådan, det skal vi over. Altså, vi havde måske alle sammen sådan noget robotter. For 20 år siden, det kunne vi slet ikke. Det var meget sådan avanceret. I dag er det noget, som man har taget til sig. Og går man ud på en fabrik, så spørger man næsten ligesom, hvor er jeres robotter hen? Altså, man forventer sig det. Og det vil være det samme med vision inden for ganske få år. Udover eller man kan sige, som en konsekvens af, at vores system er så kraftfuldt i sin software, så er vi altså også frigjort fra en vældig masse customisering, altså at vi skal tilrette produktet til hver eneste opgave. Det er klart, at vi skal tilrette det lidt, men hvis man sammenligner med vores kollegaer i branchen, så har de altså, de har deres kamera, deres hardware, deres processorer, det har vi også, men så har de så utrolig meget tilretning og sætte lyset rigtigt og få tingene til at virke ud i produktionen. Alt det, som jeg kalder engineering og customization. Og det har vi ikke, fordi at vi med hjælp af den GUI og den software, vi har lavet, kan vi meget enkelt lade folk sætte tingene op ude hos sig. Vi får det meget let til at virke, og det er meget let at skifte over mellem forskellige produkter. Vi har fundet på Nasdaq siden 2015, og det vi har brugt vores tid på, det er primært markedsbearbejdning, også selvfølgelig lidt udvikling, og forbedre de produkter, vi allerede havde. Det har lykkedes os at lave så meget larm omkring os, at vi i dag er blevet valgt, eller tidligere, sidste år, så blev vi valgt som en af de 10 mest interessante virksomheder inden for vision, altså leverandører inden for vision. Og det har en kæmpe værdi. Det betyder lige pludselig, at nogle af de her store elefanter, som vi går rundt og jager, eller IKEA, eller Atlas Copco, eller Ford, eller hvad det nu måtte være af store firmaer, at de begynder at ringe til os. Vi får simpelthen kontakt for folk, der siger, vil I ikke være rare at fortælle os, hvad det er, I kan til inden for vision? Fordi de sidder med deres Industri 4.0-grupper i de her store virksomheder, der skal lægge linjerne for, hvor skal vi udvikle os hen. Så det er en meget vigtig ting, at vi er blevet synlige i markedet, at folk er begyndt at høre om os, og det har kostet mange penge, og har brugt meget tid på. Så har vi også været ude og lave utrolig meget bearbejdning af
enkelte kunder, de her elefantkunder, som jeg snakker om. Og det kræver utrolig meget bearbejdning, fordi der er mange møder, der skal gås igennem, inden at man når til beslutningstageren, og inden at beslutningstageren har fået konsensus fra resten af gruppen til at kunne tage beslutningerne i de her store virksomheder. Vi er samtidig også i gang med den næste udviklingsfase inden for Vision, nemlig at man frem for at bruge almindelige kameraer, der jo i sin natur kigger i 2 dimensioner, så er verden på vej over at lave 3D-sensorer. Det er sådan noget lidt ligesom hvis I forestiller jer sådan Kinect hjemme hos jer selv, når I spiller Nintendo Wii eller computerspil, at man kan positionere mennesket i lokalet. Det kommer også til at blive brugt inde i industrien, lige så stille. Og der er vi selvfølgelig også helt med fremme, og bruger så også den her ekstra datakraft, vi har, på at lave et produkt, som også ligger i fremkant af forventningerne inden for 3D. Vi har lige PT i øjeblikket fra den 5. juni til den 20. juni, så har vi så forøger vi vores aktiekapital. Vi sælger 500.000 aktier, og det gør vi så til en rabatteret pris. Og det kan man, hvis man har lyst til at købe nogle af dem, så skal man købe en option. Den kan i øjeblikket købes for 10 øre, og så kan man så købe en billig aktie på den baggrund, hvis man har lyst til at købe nogle stykker. Så behøver man ikke at påvirke kursen i markedet, hvis man... Det er jo de her mindre aktier, der er jo relativt lidt handel. Det vil sige, der bliver måske handlet for 100-200.000 om dagen, så man kan jo hurtigt, hvis man går ud og køber for 20-30.000, påvirke kursen, men her har man så mulighed ved at købe nogle optioner, at gå ind og få en position på en ordentlig måde. Så det er sådan set om os. Vi er, som sagt, på et meget stort, voksende marked, meget profitabelt. Vi ligger med en dækningsgrad på ca. 70% på det, vi leverer. Og vi har en teknologi, som ligger helt fremme i kanten, og vi bliver ved med at ligge der, vi bliver ved med at udvikle produkter, vi bliver ved med at gøre det bedre og bedre. Vi er begyndt at blive kendte de rigtige steder, og vi er begyndt at blive kendt i det omfang, at folk kontakter os, uden at vi har snakket med dem før. Og markedet er som sagt enormt og voksende, kraftigt voksende. Vi har patenteret vores løsninger, så vi ikke kan, så vi har en vis beskyttelse fra konkurrencer, og så har vi så også opbygget et stort antal kunder, som vi bearbejder. Det er sådan set det, jeg vil fortælle om Ivisys i dag. Jeg er meget glad, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål. Ja, så vil jeg spørge, om der er nogen i salen, der har noget at spørge Jakob om. Så kommer jeg gerne rundt med mikrofonen. Ja. Mit navn er Jens Møller, og jeg vil gerne høre de der optioner. Er det sådan, ligesom man handler aktier, eller hvordan får man fat på sådan en option? Der? Ja, optioner er som, når man handler aktier. Der går du ind på Nordnet eller på din bank, og så går du ind under Ivisys, så ser du, at vi har noget, der hedder T02. Og de T02, dem kan man så købe, og når man har dem, så kan man så exercise dem og få en aktie, der hører til. Okay. Og sådan lige for at forstå det, I sådan mest gør, altså jeg har indtryk af, at det er software, I gør i. Det er ikke så meget hardware. Nej, vi laver sådan set løsningerne til kunderne, men vores største bidrag til løsningen er, udover det konceptuelle af det, så vores software, så køber vi komponenterne ind og samler sammen til en løsning til kunden. Så I sådan laver en pakkeløsning, som I så tager fuld ansvar for, kan man sige? Ja. Fordi det vigtige i den sammenhæng er softwaren. Hvis vi køber et kamera, et industrielt kamera og en industriel linse, så er det ikke noget, der kan påvirke løsningen, mindre den er fejlagtig. Mange tak. Så tak. Ellers andre, der har noget? Det ser... Jo, der. Ja, det med hensyn til, hvilket trin er I på i det her machine learning udvikling? Hvis vi snakker machine learning, altså der er jo noget af det her med deep learning, machine learning og der kan man sige,
det handler om det er at forbedre processerne løbende ved, at den information, som systemerne opsamler, bliver en del af deres løsning. Og det er klart, det har vi også med. Det vil sige, når vi har kigget på 20.000 emner, så høster vi erfaringen for de 20.000 emner, og kan lave justeringer i vores system, sådan så at det bliver optimeret i forhold til den produktion, vi er i. Med hensyn til markedsandele, er det europæisk, eller er det worldwide, eller er det også i Fjernøsten, eller hvor langt kommer I omkring? Altså jeg vil sige det sådan, at vi bearbejder selv aktivt Sverige, Danmark, Polen, Tyskland og Benelux. Sådan lige de nærmeste lande, vi kan komme i nærheden af. Der har vi altså salgsfolk ude, der går ud og bearbejder de enkelte kunder. Men når vi modtager kolde forespørgsler, så modtager vi dem også fra USA og fra Kina og fra hele Indien. Så det er meget, må jeg sige, ud over Europa, så er det typisk USA, Kina, Indien, som stiller spørgsmål og kigger efter løsninger. Hvordan vurderer du fremtidsmulighederne for jeres firma sådan de næste i 2 5-årsperioder, de næste 5 år og de næste 5 år igen? Jeg vil sige, at vores forventninger til de næste 5 år, eller den nærmeste år, hvis nærmeste år, så handler det om, at vi får nogle relationer til nogle store virksomheder, som vil bruge os som deres platform for vision kontrol inden for deres virksomheder. Og det vil så sige, så vil vi være meget belastet rent arbejdsmæssigt med at tilfredsstille de her store kunder. Så vil der successivt komme flere af dem. Så jeg ser, at vi vil sådan set gå ind i en fase, hvor vi skal følge med efterspørgslen for de her store kunder, som vi bearbejder nu, efterhånden som de kommer ind. Men jeres dækningsbidrag, er den ikke høj nok? Eller? Jo, den er fin. Den er fin. Det, man kan sige det sådan, at som jeg også beskrev før, at vi skal ikke bruge så mange kræfter og så mange omkostninger på at lave løsningerne, og derfor så har vi så en bedre dækningsbidrag. Okay, tak. Var det svar? Ja, Okay. tak. Er der ellers andre, der har nogle spørgsmål? Ellers så kan jeg måske godt selv tænke mig at stille egne spørgsmål, fordi nu tænker jeg, at mange af de her løsninger, det er noget, der skal integreres i en større produktionsled. Har I nogen samarbejdspartner, eller hvordan foregår det, eller går I bare direkte til kunden, og så leverer I kun lige det separate, som I kan inden for Vision? Det kan være begge dele. Man kan sige, at vi får jo successivt partnere, hver gang at vi leverer ud til en kunde. Fordi vi vil oftest forsøge at finde en lokal automationspartner, som kan servicere produktet, når vi har forladt installationen. Også for at kunden skal føle sig tryg. Og det er ofte noget, vi aftaler sammen med kunden. Vi finder ud af, jamen har I en lokal vedligeholdelsespartner eller et værksted, som hjælper jer? Og så kan vi ligesom optræne dem i at være service for os. Vi er selvfølgelig ude på alle vores installationer via internettet og kan kigge ind og se, hvad der sker kontinuerligt. Men hvis der er et eller andet, der går i stykker, eller et eller andet, der bryder sammen, så er det rart, at der er nogen, der bor i nærheden, som kan køre over og skrue et nyt kamera op, eller rette på en lampe, eller hvad det nu måtte være. Super. Ja. Sådan nogle installationer, det tager jo lang tid, før man oparbejder en vis viden om sådan et setup der, også selvom det er hardware. Hvordan sørger I for, at vi sætter et eller andet op i Asien, USA, at de har kompetencen til det? Altså, ofte er det jo langt hen ad vejen noget, der, når det først kører, så kører det. Altså, det er ikke noget, som, eftersom at vi jo ikke er i kontakt med produkterne, så bliver vi har ikke den samme slitage på vores visionsystemer. Det kan være, at der er transportbånd, der bliver slidt op, men det kan de godt. Det kender de til. Altså, det der er de følsomme dele, det der har med vision at gøre, det slides i stort set ikke. Det kan blive ødelagt af støv over et år, eller 2 eller 3, hvis det er en meget dårlig miljø, som vi ikke har været gode nok til at pakke kameraerne ind for. Men de øvrige ting, de går som regel ikke ned. Du får lige mikrofonen her.
er det et engangskøb, eller har I strategiske overvejelser om abonnementsordninger i forhold til softwareopdateringer og sådan noget? Det er jo det er aldrig et engangskøb. Lige så snart, at folk har fået et system inden for dørene, så vil det føde. For det første vil det kræve, at vi skal kommunikere med dem og have med dem at gøre, og vi kommer ind på fabrikken, vi lærer folk at kende, vi forklarer folk, hvad det er, de kan bruge det til. Der vil være knopskydninger på det her system. Det vil sige, at vi har hele tiden vi breder os ud over fabriksgulvet, lige så snart vi er inden for døren. Og der vil også være noget med, at de fleste virksomheder vil gerne have, at der er nogle andre, der tager ansvar for underhold, altså vedligehold og service, og måske det her med, som jeg siger, monitorering af processen, at vi monitorerer den og ser, at der opstår en fejl, så kan vi rette den, uden at de behøver at have en mand ud af deres egne. Så der bliver meget hurtigt et afhængighedsforhold, altså på en positiv måde, som selvfølgelig har en økonomisk værdi for os. Var det svar? Ja, ellers så skal jeg komme tilbage til det der med softwarelicensen. En softwarelicens er det sådan, at de fleste mennesker har lidt en aversion imod softwarelicenser. Altså hvis du køber et Windows-program, så vil du godt, så skal det bare virke. Og du skal ikke betale årligt for det. Det køber du, og det virker. Det er klart, at hvis du så siger, men nu vil jeg godt kunne nogle flere ting, jamen fint nok, så vil jeg også godt betale for det. Så vi kan sige, så rent softwaremæssigt, så kan vi tage betalt for opgraderinger, altså forbedringer, nye version, præcis ligesom Windows gør. Men vi kan ikke gå og hente en penge hver gang, at der er gået en periode tid. Ja. Nå, men så vil jeg sige tusind tak til Jakob og Ivisis for præcisionen. Jeg håber, det er noget, vi kommer til at se mere til i fremtiden. Det er jo kun lige startet, så og jeg der er ikke nogen for tvivl om, at der er placeret i et marked, hvor der i hvert fald er ret stor vækst. Så det bliver spændende at følge. Det glæder jeg mig meget til. Det må I meget gerne gøre. Ja, og Tak tusind for det. Kom, tak.